strømmerbrud. Jeg snakker meget, drikker meget lidt. Kan du ikke lige give mig et glas? Altså, hvis holder du for? Jo, skal der være rent? Ja. Skal der stå en støvelse, så jeg netop. Nå, det er Ej, det er Andreas Suttebåd. Det er faktisk rigtigt. Det er bare mit. Det kan det være. Nu er det ikke mit mere. Jeg kommer egentlig bare for en Det kan man ikke. Jeg synes, jeg vil gerne lige en med dig. Kom nu. Sammen med dig. Nej, det er på ham. Du kan sende lige min nøgle. Ej, hvor er du god, skat. Det er Jeppes. Jeg har da bare styr på. Jeg kender på dig, det er du falder af på den, eller hvad? Har du det? Jeg skal ikke have den. Øj, det er god. Du er god bartender. Hvordan er du har en karriere som bartender, skat? Skål for god gamle dage. Det er heller ikke så sweet, ens mor er i baggrunden. Nej, drik op du. Færre og pøs, du. Det er mig, nu giver jeg dig. Nu står det. Jeg vil stadigvæk. Jeg hopper på pøs, Så står jeg og snakker. Har det ikke det? Nu er jeg ikke i jul, så må jeg gøre det. Nej, det kan da være, du skal